Deitz, oder wenn ein Krieg sein. Så skal der unscope sin 3-4 mænd nu. Grenade. Han flash, kom ud her. En par. Og kort. Kort. Så er det! Hvad så? Jeg siger, så skal der no-scopes et par stykker her, så går jeg ud og no-scoper begge to. I noget af det.